Velkommen til Det bliver sagt. Jeg stod egentlig lige og talte om Valentine's Day, men så hørte jeg frygtelige nyheder fra København, hvor et møde er blevet afbrudt af skud. Endnu en gang er der nogen, der har forsøgt at stoppe vores mulighed for at tale frit. Se, religion er ikke farlig. Der er ikke nogen religioner, der er farlige. Det, der er farligt, det er, hvad mennesker gør med dem. Hvordan de handler på deres religion. Jeg står fx her med det nye testamente, det er så tilfældigvis det, jeg tror på. Og jeg har ikke spor imod at rive nogle sider ud af den. Øh, der er en masse heri, som jeg ikke helt kan tro på. Der er nogle ting, som, som jeg ikke synes er fede. Og ret sikker på, at det, jeg gør lige nu, det er der nogen, der vil være rigtig, rigtig ked af. Der er nogen, der vil føle sig trådt på, for det kan man da ikke gøre. Men det spændende ved den her religion, det er, at det kan man godt. For vi ved nemlig godt, at det, der står i den her bog, det er sådan set bare nogle ord. Og det vigtige er, hvad vi gør med de ord. Der er en masse i den her bog, som er til diskussion, og det tør vi tage en åben debat om. Folkekirken har måske ikke den samme lyst til at tage debatten. Vi har jo lige haft en kæmpe sag, hvor Per Ramsdal han sagde, at han ikke helt troede på det der med genopstandelse. Og det var, der er opstandelse omkring, og kirken vil nu til at genopdrage ham. Nu skal han åbenbart til at gå i skole for at lære, hvordan religion er. Og jeg glæder mig meget over at han skal møde biskoppen, for så kan det være at Per Ramsdal kan lære biskoppen noget, fordi vi har altid tvivlet på vores religion, og det fantastiske ved netop vores religion, det er at vi kan tvivle på den frit. Jamen vi fortolker jo bare jeg tror heller ikke på genopstandelsen. Jeg tror ikke en bjælle på, at Jesus han er blevet lagt ind i en hule, og så er der nogen, der har taget nogle fine sten, og som pludselig dagen efter var løftet til side, og væk var livet. Og sådan noget. Jeg tror, det er noget ganske andet, der er foregået. Jeg tror heller ikke, at han gik på vandet. Jeg tror heller ikke, at han har lavet vand om til vin. Jeg tror ikke på alle de der tryllekunster. Men det jeg tror det er, at han var et fantastisk menneske, som prægede en masse mennesker, mens han levede. Han sagde nogle rigtige ting, han brugte nogle rigtige ord, der påvirkede folk. Og da han var død, der var det for de mennesker ganske uforståeligt, at noget bare kan først det ene øjeblik fylde alt, og det andet øjeblik være tavst. Og derfor mente man og følte man, at Jesus gik igen, at han kom tilbage, at han var opstanden, at hans ord stadig levede videre, for det gjorde de nemlig øh, gennem os. I 08 døde min far, og det var en forfærdelig oplevelse. Jeg øh, faldt om og havde det, havde det, ganske skidt i en lang, lang periode, og det har jeg stadig. Jeg savner ham hver eneste dag. Men det er jo dejligt, for det betyder, at han har betydet noget for mig. Og sorgen den blev bedre at leve med i det øjeblik, jeg fandt ud af, at alt det, han var, det har han givet til mig. Alt det, han var, det lever videre i mig. Alle de ord, han sagde, den bruger jeg hver eneste dag. Alle de ord, han gav mig, de er blevet del af øh, det menneske, jeg er. Og dermed lever far jo videre i mig. Dermed er han faktisk genopstanden. Han har ikke væltet nogen sten til side. Det går jeg da ikke ud fra. Jeg har ikke hørt om det. Han har heller ikke gået på vand og meget andet. Men for de mennesker, der hørte på ham, der var det næsten som om, han kunne gå på vand. Fordi han kunne noget med ord. Og på samme måde tror jeg, det var med Jesus. Jeg tror heller ikke på genopstandelsen. Jeg tror ikke på det nye testamente. Jeg tror ikke på, at der var stjerner på himlen, der lyste specielt meget, og at der kom nogle vise mænd i en stald, det havde gjort alle enormt bange. Jeg tror slet ikke på den del af det, men jeg tror på ordet i historien, og jeg tror på alt det, som historien siger, at vi skulle tage og leve efter. Hvis du læser islam og læser Koranen, der står ikke noget i Koranen, som gør, i hvert fald ikke mere end der gør i vores egen, at man skal slå alle mulige jæle eller afbryde møder på, på Østerbro i København. Men det, der sker op i hovederne på nogle folk, både kristne og muslimer, det er det, der er det farlige. At vi tager en religion og glemmer fuldstændig, at vi også er et menneske, men at vi tager religionen og gør den så meget til vores eget, så det næsten er noget, vi skal leve efter, så det er noget, vi skal slå op i for at finde ud af, hvad vi mener. Det er der, det bliver farligt. Det er der, en religion for alvor bliver ødelæggende. Det er i det øjeblik, hvor vi slår hjernen og fornuften fra, og overlader os til nogle ord, der er skrevet for mange hundrede år siden. Derfor ærger det mig også, at folkekirken er så snærpet, at de kalder en præst i samråd, af den ganske enkle grund, at han tolker på øh, hele øh, vores trosbekendelse, som masser af andre jo har gjort gennem tiden. Det er jo bare en tolkning. Og hvis ikke vi har plads til den grund, vi sagde det samme, grund vi tvivlede også, hvis ikke vi har plads til tvivlen, hvis ikke vi har lov til at rive nogle sider ud, som vi ikke tror på, og så tro på resten. Hvis ikke vi har lov til at reagere i vores religion, eller konfrontere vores religion, så har vi et kæmpe problem. For så har vi slået os selv til siden som individer, og så lever vi efter nogle bøger, der er skrevet en gang for meget længe siden. Jeg er meget, meget ked af at høre om det, der foregår på Østerbro i København. Jeg er ked af, at det nu også er kommet til Danmark, det har været her før. Jeg er ikke i tvivl om, at der kommer mere af det jeg er ikke et sekund i tvivl om, at har aldrig været det, at der nok skal komme meget mere af det. Der er fjolser rundt omkring, der er idioter, der er onde folk, som tror, at et par linjer i en bog giver dem lov til at ødelægge livet for os andre. Det skal de aldrig have lov til. Derfor er jeg især glad for nyheden om, at på trods af skudsalver og meget andet, så fortsatte man mødet. For det er lige det, vi skal gøre. Du skal leve i morgen, som du levede i går. Du skal leve i dag, som du gjorde i går. Der er ikke noget, der må påvirke os. Charlie Hebdo eller hvad der ellers må være. Det må påvirke os ind i hovederne, men det må ikke påvirke måden vi lever på, måden vi taler på og de ting vi gør. Og jeg har lige hævet, hævet sider ud af Det Nye Testamente. Der er nogen, der mener, det er blasfemi. Der er andre, der sikkert mener det modsatte. At det er helt i orden, for det dernede, det er bare en bog, der er trykt på papir. Kampen handler slet ikke om, hvorvidt vi kunne lide Muhammed-tegninger eller ej. Kampen handler nu om, har vi ret til det? Og gud har vi så? Jeg har ret til at hive sider ud af den tro, jeg selv tror på. Og andre har ret til at tale imod enten det, jeg gør, eller det, andre gør.